Shawarma stammer fra Libanon og er i bund og grund marinerede kødstrimler, der er grillet. Det serveres i et sammenrullet fladbrød med salat, dressing og chili. Marinaden kan blandt andet bestå af ting som mynte, sød chili, eddike, citronsaft, stødt kardemomme, kanel, drænet yoghurt, muskatnød og eventuelt lidt frisk hvidløg. Der er rigtig mange forskellige opskrifter på den gode marinade, og det forklarer også, hvorfor en shawarma smag kan variere, som den gør. Det vigtigste er i hvert fald, at den bliver godt krydret, og at det syrlige, der tilsættes, virkelig går ind og arbejder med kødet. Kødet marineres typisk op til et halvt døgn før stegning, så der virkelig opstår saft og kraft. Kødet består typisk af marineret oksekød eller lammekød af inderlov eller flanken skåret i tynde skiver. Der er et utal af shawarma-barer i København, og der er lige så mange delte meninger omkring, hvilke er de bedste. Vi vil undervejs uddele shawarmaer som stjerner, hvor 6 er det bedste. I denne podrock undersøger vi, om rygterne taler sandt. Shawarma er en traditionel mellemøstlig ret, der stammer helt tilbage fra Jesu tid, og det siges, at det var blandt retterne til den sidste nadver. Shawarmaen vil differentiere sig geografisk alt efter, hvor i verden man befinder sig. I Grækenland kalder de dem for gyros, hvor de typisk er lavet kylling eller svinekød. Og her får man altså tzatziki og pomfritter rullet ind i brødet. I Tyskland, særligt Berlin, hvor de er virkelig kendt for deres dønerkebab, får man typisk rødkål og revet gulerod i sin durum. Man kan få mange tilvalg i sin shawarma. For eksempel kan man nogle steder bestille en shawarma-mix, der består af halv kylling og halv okse eller lammekød. Det er populært at bestille hummus i sin shawarma, der kan bidrage med en cremet konsistens. Kvinderne i Mellemøsten har større barm end andre steder, og det siges, at der er en direkte forbindelse mellem deres indtag af hummus og deres store bryster. Bestil derfor hummus efter dit barmønske. Vi står nu ude foran Shawarma Grillhouse No. 1 på Strøget, som er det første shawarma-sted i hele Skandinavien. De åbnede for over 30 år siden. Rullen, vi får øje på bag disken, er gigantisk. Vi får at vide, at det både er lam og oksekød. Vi bestiller en shawarma durum. Den koster 48 kroner, og det vil senere vise sig, at det er den dyreste arm på rullen. Har dufter godt, og der er godt gang i den, selvom klokken kun er 11:15 om formiddagen. Restauranten er forholdsvis stor, og der er toiletter. Personalet er karismatiske som altid. Vi sætter os op på første sal, hvor der desuden er gode muligheder for people watching på Strøget. Shawarmaen pakkes ud med stor forventning. Vi tager en bid hver. Der er generelt enighed om, at kød i shawarmaen er en smule tørt, men det er syrligt, og det smager en del af kanel. Vi får netop at vide, at kødet er marineret i sødmælk og eddike. Overordnet set består denne shawarma af en ganske almindelig madpandekage, en ordentlig mængde kød og en ret lille mængde iceberg, hvor der måske gemmer sig en enkelt eller 2 stykker tomat i. Hvis man elsker syrligt kød og kanel, er det Shawarma Grillhouse No. 1, man skal besøge. Bonusinfo. Stedet er ejet af 2 libanesiske brødre. Anders Fogh Rasmussen spiste herinde efter hans valgsejr i 2001. Det gav Shawarma Grillhouse ret meget presseomtale. De er desuden meget kendte for deres hjemmelavede chilisauce. Opskriften forbliver hemmelig, men den består typisk af tomatpuré, olivenolie, chili, hvidløg og et hav af krydderier. Arnold Schwarzenegger spiste her sågar også i begyndelsen af 80'erne, da han var i København i forbindelse med en bodybuilder-konkurrence. I'll be back. Shawarma Grillhouse No. 1 har desuden haft en afstikker i deres personale, der har åbnet en lille mini-shawarma-bar kaldet Mr. Shawarma, som man kan finde inde på Nemoland på Christiania. Vi kan ikke slå os ihjel. Vi er en del af jer selv. Stedet har fået en elite-smiley, og vi har givet den 3 shawarma. Jamen, det er jo altså i princippet er det jo en street food klassiker, det er sådan en take-away klassiker. Næste stop på ruten er Kebabistan på Istedgade ved Vesterbro. Vi bestiller igen en shawarma durum. Her koster den 40 kroner. Jo, tak. Vi pakker ud og tager en bid. Brødet er super lækkert og hjemmelavet. Det er blødt og har en god konsistens. Der er virkelig en god balance mellem kød og grøntsager. Shawarmaen er generelt blød og saftig.
Kødet er godt krydret, men også en anelse fedtet. Så hvis man ønsker en shawarma, der er saftig, en smule fedtet, med god variation af kød og grøntsager, ikke smager af kanel, er det Kebabistan, man skal besøge. Bonusinfo. Kebabistan findes også på Nørrebrogade. Begge steder er drevet af tyrkere. Hvis man vil spotte en kendis, er det fornuftigt at sætte sig på bænken foran stedet på Istedgade. Vi spottede for eksempel Nick. Man får desuden udleveret en vådserviet til sine snaskede fingre. Det er også her, vi får at vide, at der ikke er forskel på en shawarma og en kebab. Betegnelsen kebab stammer fra tyrkisk, og shawarma er fra arabisk, og det betyder noget, der drejer rundt. Stedet har en glad smiley, og vi har rated den til 4,5 shawarma. Shawarma. Næste stop er shawarma-huset på Godthåbsvej på Frederiksberg. Det første, der slår os, da vi træder ind i den forholdsvis lille shawarma-bar, er en fuldkommen eventyrlig smag af alskens mellemøstlige krydderier. Vi bestiller igen en shawarma durum. Her koster den 43 kroner. Vi pakker ud og tager en bid. Det er en ordentlig svaber, vi har med at gøre her. Brødet er sødt, og kødet er lidt tørt og har en smag af kanel. Men det er ikke syrligt, som på Shawarma Grillhouse. Igen er der en god kombination af kød og salat, og der er godt med dressing i. Hvis man ønsker en ordentlig svaber med en god og sød dressing, er det shawarma-huset, man skal besøge. Bonusinfo. Herren, der ejer stedet, er fra Tyrkiet, og det har eksisteret i 2 års tid. Han har alligevel valgt at kalde stedet shawarma-huset, da han synes, shawarma har en bedre klang på dansk end kebab. Han fortæller os, at han har arbejdet med shawarma, siden han var dreng. Hvis man ikke lige har lyst til at nyde sin shawarma inde på den lille shawarma-bar, så er der et dejligt område omkring CBS og Frederiksberg Center, hvor der er fuglelyde. Der er desuden også lidt grønt. Stedet har en elite-smiley, og vi har givet den 3 shawarma. Værsgo, min ven. Ja, værsgo. Næstsidste stop er Kystkebab på Frederikssundsvej nordvest. Stedet er meget autentisk, og vi får at vide, at stedet er specielt proppet om aftenen. Vi bestiller igen en shawarma durum i hjemmelavet brød. Her koster den 30 kroner og er hermed rutens billigste shawarma. Vi pakker ud og tager en bid. Her er der overvældet kød i forhold til salat. Shawarmaen er generelt blød og saftig og har en god temperatur, og kødet er godt krydret og saftigt. Hvis man er på jagt efter en gedigen shawarma med masser af kød til en god pris, er det Kystkebab, man skal besøge. Bonusinfo. Ud fra restaurantens facade kan man sidde i en overdækket terrasse og nyde sin mad. Kysk er desuden betegnelsen for det sted, hvor konger opholder sig. Stedet har en glad smiley, og vi har givet det 4 shawarmaer. Kan man så få en shawarma her? Ja, min ven. Ja, ven. Vi er nået til vores sidste stop på ruten. Vi er i falafelkælderen på Rantzausgade på Nørrebro. Vi bestiller endnu en gang en shawarma durum. Her koster den 33 kroner. Manden, der arbejder her, er muligvis på flugt, så lad være med at tage billeder hernede. Det bliver han nemlig ikke glad for. Brødet her er også hjemmelavet, og rullen har en god nemmelsstørrelse. Kort, men tyk og fyldig. Der er en god fordeling mellem kød og indhold. Der er både sprød salat, tomat, agurk og løg. Kødet er ren okse. Der er en tilpas mængde chili og en smule persille i. Den ser desuden meget flot og indbydende ud med sit svulstige indhold. Hvis man ikke har lyst til at sidde nede i kælderen, hvor der desuden er ret stille, kan man tage sin shawarma med over i Folkets Park og nyde den. Bonusinfo. Stedet er libanesisk, og som navnet antyder, er de desuden også meget berygtede for deres falafel, der er hjemmelavet. Stedet har en glad smiley, og vi har givet den 3,5 shawarma. Der var tæt løb mellem Kebabistan og Kysk, men sejren går til Kebabistan. Vi fandt dog ikke den ultimative shawarma i denne omgang, men vi er overbevist om, at den er derude et sted.